Kom her, se. Så skal du se. Kommer. Jeg kommer hen til mit hus. Nå, du skulle komme herover til mig. Ja. Jup! Nu har jeg fået en sabel. Den er sygt god. Jup. Tag også lige kniven for en sikkerheds skyld. Jeg kan kun tage kniven åbenbart. Hvorfor? Jeg kan ikke tage sablen. Så gå ned og tag sablen. Det hjælper måske lidt. Nej. Så er det nok fordi, at vennerne kun kan få... Jeg er din ven. Altså sådan, vennerne kun kan få én af dimserne. Så må jeg bare selv være ligeglad. Nå, men der er mange penge på dit, så du har råd til at købe den der sabel nu. Det har du. Det har du. Jamen, jeg tænker ikke på våben nu. Bare passer bare rifle. Ja. Pistol. Nej, jo. Minigun. Minigun. Den skyder godt. Kom og tag den. Hvad med at skyde mig? Nej. Og forresten, jeg mangler på. Ja, jeg fik 2 miniguns. Jeg har købt en knife. En virkelig god knife. Den der sabel har du købt, ikke? Nej, knife. Jeg tror lige, du var ved at lige. Stop. Jeg har ikke så mange walls, men det er fordi... Det skal man ikke bare lige mod mig. Nu kan du få en på slandasken med min minigun, du. Bare kom ind, du. Nu skal du få en på slandasken med min minigun. Nej. Jeg går ind i penge. Jeg kan rejse mig. Og jeg ved ikke, om det skal mig. Jeg kunne ikke nå det. Slap af. Ja. Undskyld, folkens. Det sker hele tiden. Men folk, Gør ikke noget. det var det, jeg skulle til at sige. Er han gået? Ja. Jeg har ikke nogen væg, så det er det lille problem. Men sådan er det jo. Han er her ikke. Bare den der. Og bare rubber 3, den der. Så. Og så. Så. Og så får jeg flere penge simpelthen. Så. Og så. Så. Og så. Og så. Ja. Og så. Og så sådan. Nej, Og så fisk der. Ui. Så jeg er i gang med at få nok penge. Også mig, jeg har købt det hele hernede. Ja, jeg er råd til et rifle. Den koster 10.000. Har du? Nej, du har ikke råd til en rifle, der koster 10.000. Du har Jeg sagde, den koster 10.000. Du sagde, jeg har råd til en rifle. Nej, Jo. jeg sagde, jeg har råd til et sword. No. Mm.